Og det er sommerferie. Jamen, jeg kan fortælle jer, jeg er på vej rundt i landet med min lille vogn her. Og så i dag der er jeg her på Dyrehavsbakken. I sidder lidt ved at se så søde og rare ud. Jeg kan fortælle jer, at i min lille vogn, der er alt, hvad der skal være. Der er en god stol, man kan sove i. Der er et lille bord. Ja, og så er der en kakkelovn, hvor man kan lave mad og kaffe. Og så har jeg min solsikke, min fod og have på første sal. Det er dejligt at komme rundt i landet, men... Nå ja, det har jeg ikke fortalt jer. Deroppe, der har jeg mit skab. Se, det her skab, det er ikke et helt almindeligt skab. Det er faktisk et magisk skab. Det stod på en herregård over i Jylland og i nærheden af Nibe. Der var der arkivskab og fyldt med en masse spændende ting. Men sådan en dag så tømte de der og satte det ned til landevejen. Det er det, der så i alle. Og så satte jeg det hen i min vogn. Og det er som sagt et magisk skab. Man ved aldrig, hvornår det er magisk. Det sker bare nogle gange. Ja, ja og så mine billeder. Prøv at se her. Og dem her, dem kan jeg huske. Det er godt nok mange år siden. Jo, det var to babyer. Dem mødte jeg over på Sydfyn. Det var nærheden af Egebjerg. De hed Krølle 1 og Krølle 2. Og så vidt jeg husker, så var de altså både søde og rare. Og hvad sker der? Publikum. Hedder de ublidommer? Ja, ublidom. Ej, hvor er der mange ublidommer. Hold da ublidommer og alt det, jeg kan se. Hold da op. Ej, hvad siger I til at lege, var ublidommer? Ja, jeg kan lege. Jeg kan lege. Vi kan lege. Vi kan lege. Det vil vi altid lege. Vi leger altid gennem lege. Okay, jeg gemmer mig. Så I skal forsvinde alle sammen nu, så skal vi finde jer. Nej, jeg gemmer mig. Jeg gemmer. Nej, det er bedre, at I alle sammen forsvinder, så gemmer. Jeg gemmer mig. Okay, du gemmer dig. Hvis du tæller, så gemmer jeg mig. Okay, jeg går. Jeg tæller. Du gemmer dig. Okay. Hvordan er man... Hvad er man starter med? Er der nogen, der kan huske, hvad man starter med? Et. Okay, vi starter med at tælle. Er klar? Et. Jeg er klar. Han er klar. Okay, jeg kommer nu. Nej. Hvor har du gemt dig godt? Det er helt vildt. Nej, han er blevet helt væk. Han er altså en mester i at gemme sig, det kan jeg godt love dig. Jeg har jo set ham. Nej, det er også han er helt væk. Ja, det er dig, der skal finde ham.